Det går ofte skævt, når politiet og christianitter tørner sammen, men i dag var der våbenhvile. Der vil helt sikkert være en duft af nogle piver og nogle joint her rundt omkring, fordi folk, der kommer her for at støtte til, de er helt sikkert lidt med. Vi nøjes med noget kildevand og lidt chokolade og frugt. Men som i virkeligheden så det længe sort ud for Christiania, der var bagud med 0-2. Men en reducering i anden halvleg og oven i købet en udligning i kampen sidste sekund ved målmand Snaps bragte kampen i forlænget spilletid. Jeg har øvet mig så meget på det der til træning, så det lykkedes for en gang skyld. Så det var fedt. Og så lige mod politiet der, det kunne ikke være bedre. Og bedst, som begge hold begyndte at indstille sig på en afgørelse på straffespark, dukkede en ægte christianit op. Jens Fisker afgjorde kampen til fuldfed jubel for de næsten 500 christianitter. Der er en mega god duft, og det er en fornøjelse. Jeg er helt flad for. Skal komme ind og give mig et kys herfra? Tillykke! Tak for det. Jeg håber, I får en god dag.